Og folkens? Heroppe har... Ja. Hvem er du? Hvem er du? Hvem er du? Ej, pis, du skal sgu da ikke være inde i min celle. Jeg troede, det var min celle. Nej, jeg troede, det var min celle. Nej, det er min. Nå, skal vi så ikke bare dele den? Jo, det kan vi godt. Det skal bare fede. Ja. Det her, det er, vi har Danny Rift med i dag. Og vi har Sander med i dag. Og det her, yes. Det er vores farm. Skal vi lige vise alle vores polets? Okay. Vi hacker ikke. Der er ikke nogen poletter her. Der er ikke nogen poletter her. Her har vi fucking mange diapoletter. Og så har vi sygt mange guldpoletter. Masser af diamantpoletter. Og flere. Vi starter hernede, hvor der er flest. Der er en del. Så har vi normalt. Og så bare bombe. Altså, jeg har en normal cell lige nu, fordi der er sygt svært at få en madkæmme cell op i A. Men altså, vi skal lige ned. Vi skal i hvert fald lige ned. Vi skal lige ned, og så en job, det her giver jeg på. Fordi jeg har 8 levels. Du. Håber, at vores kiste den her, dude, herop, er vores hash-kiste. Nå, jeg har lagt ind i den her lille kiste der, når ja, hele tiden. Okay. Dude. Hvad? Jeg tager os lige... Nej, Mark, der kan tage en saks med. Okay, vi kører. For... Sådan, vi skulle lige gøre noget hurtigt med Mark. Så er det list. Ja, okay, vi skal lige... Okay, der er en B-vagt på, så lige må vi løbe, hvor man ringer. Jeg ved ikke, om I kan høre, at vi tastaturer mindre nu, men det er fordi, jeg også har sat det længere væk. Så det er så det bare at slå fucking dø alle sammen. Shit, I guess. Oh damn. Oh damn. Oh damn. Oh snap. Oh snap. Shit, de synes jo, man. Fuck, de dræber sgu da alle sammen. Det var lige... Nej, nej, nej. Ham der bjørn, ikke han hacker. Det er mega klamt. Oh shit, sorry guys. Hallo, Bruce. Ham her, der er en chance at give, ikke? Det var ham, der dræbte mig. Han hacker mega meget. Okay, dude, er klar? Vi løber, kom. Vi løber ned til... Vi løber ned til... kom ned til Bo's spot. Ja, for så kan han ikke fange os. Jamen, det var fordi, vi skal også lige ned en chance, så det er fedt. Du skal nemlig lige stå og beskytte mig. Nej, det var bare et boost. Nej, jeg vil gerne tage bare slag boost. Dude, det var godt. Jeg tror, hvis det er, jeg står her og også slår dig, så tror jeg faktisk ikke, jeg dør. Jo, det må jeg faktisk gerne. Kom nu. Ja, jeg skal bare lige vente. Vi går op til det her, ikke det her chip crafting table, eller en chip over, der er en, der løber der. Jeg tror fandme, han skal ned og købe noget. Poletter. Han tror, de er billige, mand. Kom, vi løber her. Der var et crafting table. Jamen, dig den herinde. Hvor er du henne? Jeg er heroppe. Er du heroppe? Oh shit, dude. I guess, der er en, der springer. Ja, jeg tror, der er en, der springer ned til mig nu. Nej, det er mig, der er heroppe. Jamen, der er en, der står hernede. Ej, pis, jeg skulle lige til at angribe mig. Nej, mand. Okay, dyr, prøv at se her. Herhen. Det var en fiskestang. Herhen, hvor de her, der står, der er et crafting table lige hernede. Det ved jeg godt. Det er vist i lang tid. Og det er det, vi skal ned til. Så du skal stå og beskytte mig, mens jeg enchanter. Ja, jeg står bare lige heroppe, okay? Du beskytter mig også? Jo, hvis han hopper ned, så hopper jeg ned på ham, ja. Tasker protection her. Oh, shit. Tasker protection her. Tasker protection her. Jeg kommer ned til dig. Så tager vi unbreaking her. Sådan. Åh, jeg skulle lige have været. Sådan, jeg er klar. Åh, shit, ham der er i dammesvær. Der, ham der med fisken, det kan du godt huske, ham der... Flip up. Åh, det er så fint. Wow. Ja. Okay, let's go. Nå, jeg tog ellers et ekstra ironsvær med, fordi jeg troede, jeg havde nok XP til enchanters. Åh, shit, jeg røg langt. Jeg troede lige, du var en, der slog mig mega langt, men så var det bare dig. Slog du mig ikke med dit svær og så din fiskestang? Nej, jeg slog mig kun med dit svær. Nej, fordi, vel? Hallo, jeg røg hele vejen over. Det er fordi, når du gør sådan her, når du parkerer, når du blokerer og slår på samme side, så er der søst næsten ingen, der kan ramme dig. Prøv at søst, du gør det. Prøv at se nøje pp mod dig. Prøv at se, hvor svært, altså prøv at se, hvor nemt. Jeg rammer dig næsten hele tiden, ikke også? Det vil jeg ikke pp mod. Du skal bare sådan være god til at spamme, ikke også? Det gik skurt der, mand. Jeg vil være low. Sygt mange gange, man bliver det her ironsvær med shoppet. Har du et ironsvær? Jeg har et dammesvær. Ja, du lagger dine recordinger. Jeg har en lille smule lag lige nu. Jeg lagger aldrig. Oh shit, dude. Dude, vi skal have lavet mindre bandeskade. Ja, det synes jeg også. Jeg er lige ved at dø. Tilbage selv. Er du? Hvor er det her? Jeg tror, du sagde, du er døde. Du skal ikke løbe for langt nu. Hold kæft, du er dum. Nej, jeg har et håb, vi ses. Lad lige være. Okay,
Men altså, i den her episode, der tænker jeg sådan lidt, at vi skal ned og åbne nogle billetter. Ja. Ja. Og jeg tænker lidt, vi bare tager en af gangen. Du finder mig aldrig. Eller dude, jeg har en idé. Du var død. Hov, forresten guys, vi har også fået vagtgear. Nå, jeg ja. Jeg har flækket en vagt, eller jeg flækker faktisk ikke en vagt. Prøv at se her guys, jeg ved ikke, om vi kan få sådan. Jo, her. Prøv at se. Nej, vi må ikke. Ja, vi gør bare sådan her. De må ikke se, hvor sammen vi er gang til. Og det var fordi, nu fortæller jeg historien. Der var en for mafiaband. De havde lige gået på en vagt. Så ham, som, altså de flækkede vagten, og så ham, som fik det sæt vagtgear. Ham flækkede jeg så, og så fik jeg så vagtgearet. Og så løb jeg så tilbage med selv, og så havde så nu har vi et sæt vagtgear. Ja, det er sygt. Det er fucking sygt. Men dude, jeg tænker lidt, vi står, vi tager begge to Iron Gear på, og så løber vi ned til casino, ikke? Ja. Og så står vi der, og du beskytter mig, imens jeg åbner, nogle gange så beskytter jeg dig, imens du åbner. Ja, jeg tager 3 diamond poletter på mig, 3 guld, okay? Okay, så gør jeg det sådan. Og så åbner vi også nogle flere i en anden video. Vi skal sikkert have til sådan flere videoer, fordi så det er også lidt mere spændende. Du ved godt, okay, du skal slippe på, fordi der er en af dem, der er en music disk. Nå. Okay, sådan. Jeg kigger lige hurtigt. Jeg fyrer altså først lige, jeg fyrer først diabolønnerne. Okay, jeg har plads til alle. Super. Okay, du beskytter mig først, okay? Ja, og så beskytter du mig. Ja, efter. Ja. Okay, hvor er du henne? Oh, du løber. Løbe. Ja. Nå kæft, man må jeg være. Oh shit, sorry guys. Oj, de var der. Dem der, jeg skulle lige til at angribe dem. Oh shit, der står en fuld lædergear. Oh, jeg er bange. Okay, han er kommet, han er løbet igennem. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Jeg er henne ved portalen. Portalen? Jeg er igennem portalen nu. Okay, jeg kommer om til dig. Jeg har lige været derom. Men jeg venter på dig, fordi jeg troede, det ikke var noget. Du har fuld håb, ikke også? Ja. Okay, er du klar? Ja, nu. Let's go. Okay, vi løber hele vejen rundt om her. Vi snyder dem. Vi løber hele vejen rundt om her, fordi vi skal lige tjekke, om der er nogen herinde. Vi løber faktisk lige hen og ser, om BM bliver åben. Det kunne være meget lækkert. Det er det ikke. Okay, der er en, der hedder Banana her. Og helt lige meget. Videre. Står der en der? Der står en her. Der kommer en bagved mig. Oh shit, jeg flækkede en. Du er bag. Du holder mig også. Jo. Jeg åbner, du holder. Der kommer. Fik du ham? Nej, jeg er ikke for ham. Jeg er ved at dø. Fik ham. Shit, okay, du åbner. Åbner du? Ja. Der er ikke nogen, der kommer. Jeg får ingenting, tror jeg. Jeg fik ingenting. Okay, du kigger på mig nu. Jamen, jeg er piss low. Fuck. Okay. Lige meget. Fuck, vi er dumme egentlig. Det er det, tænker jeg også bare sådan. Okay, jeg fik 26.000, jeg fik 26.000. Der kommer en. Du åben. Han er der, jeg kommer igen. Der kommer 2 nu. Dø med kølle. Jeg fik 26.000. Dø med kølle. Du skal bare dø med kølle. Hallo, kom nu. Shit. Okay, dude, beskyt mig. Ja, det gør jeg også. Er du her? Jeg åbner. Hvorfor kan jeg ikke åbne? Der er læk. Okay, jeg åbner nu. Åh ja, der var pisse meget læk. Jeg står også bare lækket. Jeg dør! Rip. Jeg så det godt. Jeg flækker ham. Har du min ting? Jeg prøver. For helvede. Jeg fik ham! Jeg fik dem! Kom, skynd dig, kom ind. Jeg har dem. Jeg kan bare ikke samle dine ting op. Skynd dig, kom herned. Kom her. Skynd dig. Løb. De ligger der. Tag dem på. Okay, der kommer nogen. Shit, jeg har mange ting at spare med. Hvor hurtigt ind. Jeg har fuld liv nu. Ja, du åbner bare. Oh shit. Okay, jeg åbner lige en guld. Ja. Der fik du i hvert fald fuld liv. Jeg har fuld liv hele tiden. Altså, jeg pøper på den der måde, som jeg sagde til dig. Ja, det skal jeg også gøre. Okay, jeg får hele tiden penge. Okay, du åbner. Jeg holder. Jeg får aldrig penge, mand, synes jeg. Oh shit. No way. Jeg får bare et slik til at få. Jeg dør. Jeg har 4 HP. Jeg åbner. Oh. Dude, oh shit, det er også bare en tæt der, mand. Jeg har 12.000 igen. Okay, jeg åbner lige hurtigt den sidste, fordi jeg er så low. Ja, det ved jeg godt. Jeg mangler stadig 2. Kom nu. Dude, shit, der havde en iron gear. Nej, han havde ikke noget. Det var derfor. Han flækker også. Det var ham der havde. Jamen. Yes! 15.000! Okay, åben. Jeg er næsten ved at få liv ind. Og det her, det er bare fucking træls. Ja, det er bare så pisse intens. Det er det værste af det hele. Gør lige sådan her, fordi så. Nej, jeg vandt partikler. Hvorfor vinder jeg sådan? Oh shit! Du hjælp mig! Jeg dør! Jamen, det er hackeren! Jeg døde. Ja, bare hurtigt. Jeg skynder mig. Jeg synes, der er noget. Smid de ting, jeg kommer og tager.
Åh, prøv lige. Okay, jeg kommer nu. Jeg ved ikke, om du kan se mig. Jeg er sygt tæt på. Hvis du dør nu, så er det bare trist. Okay. Her, her. Okay, jeg har lige kastet dine ting. Hurtigt. I guess it. Fyr. Ja, jeg åbner, jeg åbner. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. I get Bjørn. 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 Bjørn dø. Bjørn dø. Bjørn dø. Jeg kan lide den måde, som du bare kommer og siger det på. Bjørn dø. Bjørn. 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 Bjørn dø. Ah shit. Bjørn dø. Løb. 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 Jeg dør. Jeg dør. Løb. Yolo. Løb nu, Bjørn. Bjørn. Bjørn, jeg dør nu. Bjørn. Hvorfor bliver jeg kaldt for Bjørn? Bjørn, jeg dør nu. Bjørn, jeg død. Bjørn, jeg død. Hvor døde du? Ej, jeg fik ham. Okay, nu døde jeg. Oh shit, jeg lå også. Oh shit, der kæmpe fight derovre, mand. Jeg kan bare gå ind og tage noget nyt gear, okay? Rip mig, Bjørn. Ja, det tænker jeg også. Okay, rip mig. Hvorfor de her til sende? Shit, de hacker meget, dem her, mand. Fuck, jeg flækker dem, mand. Jeg er to HP, de hacker. Tilbage, det løb i spawn. Yes. Shit, okay. De slog hinanden langt frem, mand. Jeg tror faktisk, jeg kan tempe mit gemme. Skal jeg try? Jeg prøver at tage det. Okay, jeg tager det. Nu får jeg en diablet. Eller en guldbullet. Bra, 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 bra. Så skal vi lige se, hvordan jeg kan tempe mit op i gangen. Nå, det kunne jeg også tage. Fedt. Dude, nu skal du lige hjælpe mig. Jeg har 3 diamantpoletter. 4 guldpoletter og 6 guldpoletter. 6 guldpoletter, 4 diamantpoletter, 10 stykker brød, 3 diamonds og en masse kylling og sådan noget. Ja, jeg bare, jeg vil lige være omkring igen. Hvor meget liv har du? Hvor meget liv har du? Jeg mangler 3 HP, men der stod en hel masse derinde, eller der stod 2 med pickaxe og så. Okay, hvis du løber derind nu. Du løber først, så kommer jeg bagefter. 3, 2, 1. 2, 1, nu. Er der nogen? Ja, jeg har fået. Okay, jeg løber hen i min celle. Jeg løber hen i cellen, fordi jeg har det her på mig. Det er meget, hvis du dør, vi har så meget. Jeg fik ham! Hvor er bare lidt væk? Dumme. Er der, ja, kommer? Jamen, jeg døde samtidig. Okay, fedt, siger jeg bare. Wow, nej, Uffe fik det. Eller Uffe, ja, Uffe fik det. Uffe, det er jo en vagt. Ja, nej, det er en officer. Vi kunne trappe ham! Nej! Har du jail? Nej, bare roligt. Hvis du har jail, så køber jeg det ud, så. Det er lige meget. Ja, det gjorde jeg ikke. Nå, fuck shit. Jeg ved godt, det ikke bliver en selv lang video, men jeg tænker... Dude, vi skal lige spørge, fordi at hvis det er Uffe, han stadigvæk står der jo. Nej, han er... Ja, lige præcis. Han er væk. Are you sure? Ja, jeg er sikker. Nå, men folkens, i hvert fald... Nej, ikke nu. Okay, jeg trækker han sådan lige lidt længere. Hold lige, vi skal lige... Har vi ikke noget leather gear? Noget enchanted iron gear? Jo, der ligger noget her, noget godt, ikke? Jo, jeg lagde noget herind. Nå. Ja, der ligger et sæt iron gear her. Med en chop et diasmær, eller guldsmær. Okay, sådan. Og så fordi videoen den ikke skal blive for lang, så vil jeg bare sige tusind tak for smid. Håber I smidte en like, subscribe. Nej, to skunder. Vi var lige nede og åbner en diablet. Nej, jeg tør det ikke, seriøst. Hallo. Ja. Jeg har en idé. Vi tager alt, hvor sker ikke også. Det eneste, vi har på os, det er en diablet. Så hvis det dør, så har vi jo stadigvæk chancen for at åbne. Okay, ja. Okay, det sidste, det sidste. Jeg lægger mit her. Okay. Ja, jeg ligger byen op i den der kiste. Det her, det er den vigtigste diamond collet i hele verden. Jeg kan mærke, der er jackpot. Det er dem, jeg lige fik. Så kan okay. Vi puster på dem. Ej. Jamen, det er mit trick til at få jackpot. Dude. Oh shit. Nu dør jeg. Bro. Og jeg fik en dude, jeg løber. Vi løber. Det her, det er den gyldne diamond collet. Er det bare mig, der står der 2 derinde og fighter? Der er hackeren! Jeg fik ham! Løb! Om! Yes, jeg åbner min! Yes! Fik du din? Jackpot! Oh. Jeg så en diamond block! Nej, jeg fik ingenting! Nej, jeg fik 19.000. Nice. Jeg har sgu da næsten 1 mil! Jeg så jackpotten! Dude, jeg har næsten 1 mil! Oh shit, der er en for mig, Fibban! Du er ham, der er flækket, som jeg fik fuck-givet af! Okay, Alfons, tusind tak fordi du så med! Håber I smager lidt like, subscribe hvad I vil, og så ses vi bare i næste video. Hej hej. Søg! Oh, jeg vil være low. Sygt mange gange med mig, der har lyst til at være med shoppet. Har du et ironsvær? Jeg har et dammesvær. Ja, du lagger på dine recordinger. Jeg har lidt smule lag lige nu. Jeg lagger aldrig. Oh shit, dude. Dude, vi skal have lavet mindre bandeskade. Ja, det synes jeg også. Jeg er lige ved at dø. Tilbage i salen.
Jeg du... tror... Hvad er det her? Åh, jeg tror, du sagde, du døde. Åh, du skal ikke løbe for langt nu. Hold kæft, du dum. Nej, jeg har ikke håbet, vi ses. Lad lige være. Okay. Men altså, i den her episode, der tænker jeg sådan lidt, at vi skal ned og åbne nogle billetter. Ja. Ja. Og jeg tænker lidt, at vi bare tager en af gangen. Du finder mig aldrig. Eller dude, jeg har en del. Åh, du var det. Hov, forresten, guys. Vi har også fået vagtgear. Nå, jeg har, jeg har flækket en vagt, eller jeg flækker faktisk ingen vagt. Prøv at se her, guys, jeg ved ikke, om I kan få sådan. Jo, her. Prøv at se. Nej. Jeg tror, hvis det er, jeg står her og slår dig, så tror jeg faktisk ikke, jeg dør. Jo, det må jeg faktisk ikke. Kom nu. Ja, jeg skulle bare lige vente. Vi går op til det her, ikke det her chip crafting table, eller en chip. Åh, der er en, der løber der. Jeg tror fandme, han skal ned og købe noget. Poletter. Jeg tror, de er billige, mand. Kom, vi løber her. Der var et crafting table. Jamen, det er ikke den herinde. Hvor er du henne? Jeg er heroppe. Er du heroppe? Oh shit, dude. I guess, der er en, der springer. Ja, jeg tror, der er en, der springer ned til mig nu. Nej, det er mig, der er heroppe. Jamen, der er en, der står hernede. Ej, pis, jeg skulle lige til at angribe mig. Okay, dude, prøv at se her. Herhen. Det var en fiskestang. Herhen, hvor de her dyr står, der er et crafting table lige hernede. Det ved jeg godt. Det er vist i lang tid. Og det er det, vi skal ned til. Så du skal stå og beskytte mig, mens jeg enchanter. Ja, jeg står bare lige heroppe, okay? Du beskytter mig også? Jo, hvis han hopper ned, så hopper jeg ned for ham, ja. Så jeg skal protection her. Shit. Så jeg skal protection her. Og folkens? Heroppe, hop. Ja. Hvem er du? Hvem er du? Hvem er du? Ej, pis, du skal sgu da ikke være i min celle. Det er sgu da min celle, min celle. Nej, jeg tror, det var min celle. Nej, det er min. Nå, skal vi så ikke bare dele den? Jo, det kan vi godt. Det skal være fedt. Ja. Det her, det er, vi har Danny Rift med i dag. Og vi har Sander med i dag. Og det her, yes. Det er vores farm. Skal vi lige vise alle vores polets? Okay. Vi hacker ikke. Der er ikke nogen poletter her. Der er ikke nogen poletter her. Her har vi fucking mange dyre poletter. Og så har vi sygt mange gule poletter. Masser af damage på letter. Og vi starter hernede, hvor der er flest. Der er en del. Så har vi en normal. Og så bare bombe. Altså, jeg har en normal cell lige nu, fordi der er sygt svært at få en mad kæmpe cell op i A. Men altså, vi skal lige ned. Vi skal i hvert fald lige ned. Vi skal lige ned, og så en job, det her giver jeg på. Fordi ja, jeg har 8 levels. Du. Håber, at vores kiste den her. Dude, herop er vores hashkiste. Nå, jeg har lagt ind i den her lille kiste der, hele tiden. Okay. Dude. Hvad? Jeg tager os lige... Nej, Magda kan tage en saks med. Okay, vi kører. Sådan, vi skulle lige gøre noget hurtigt med mig. Jeg tror, jeg er lige list. Ja, okay, vi skal lige... Okay, der er en B-vagt på, så lige må vi løbe, hvor man gør. Jeg ved ikke, om I kan høre, at vi tastaturer mindre nu, men det er, fordi jeg også har sat det længere væk. Så er det bare at slå fucking dø, alle sammen. Shit, I guess. Oh, damn. Oh, snap. Shit, de synes jo, mand. Fuck, de dræber sgu da alle sammen. Okay. Det var lige, Nej, ham der bjørn, ikke han hacker, det er mega klamt. Oh shit, sorry guys. Er du okay? Ham her, der er en chance, det gik, det var ham der dræbte mig, han hacker mega meget. Okay, dude, er du klar, vi løber, kom. Vi løber ned til, kom ned til Bo's spot. Ja, for så kan han ikke fange os. Jamen, det var fordi, vi skal også lige ned en chance, det er fedt. Du skal nemlig lige stå og beskytte mig. Nej, det var bare et boost. Nej, det var ikke til baseline boost. Dude, det var godt. Så jeg skal tjekke noget. Jeg kommer ned til dig. Så tager vi unbreaking her. Sådan. Åh, jeg skulle lige have været. Sådan, jeg er klar. Shit, ham der, når jeg dammer svær. Der, ham der med fisken, det kan du godt huske. Ham der. Løb op. Åh, det er så fint. Wow. Ja. Nå. Okay, let's go. Jeg tog ellers et ekstra ejendomsvær med, fordi jeg troede, jeg havde nok XP til Enchanters. Åh, shit, jeg røg langt. Jeg troede lige, du var en, der slog mig mega langt, men så var det bare dig. Slog du mig ikke med dit svær og så din fiskestang? Nej, jeg slog mig kun med dit svær. Nej, fordi, vel? Hallo, jeg røg hele vejen over. Det er fordi, når du gør sådan her, når du parkerer, når du blokerer og slår på samme tid, så er der søst næsten ingen, der kan ramme dig. Prøv at søst, du gør det. Prøv at se nøje på mod dig. Prøv at se, hvor svært, altså prøv at se, hvor nemt. Jeg rammer dig næsten hele tiden, ikke også? Det vil jeg ikke pøbe imod. Vi skal bare sådan være god til at spamme, ikke også? Det gik skurt der, mand.